Her kommer forskningen på, hvordan at acesulfam-K, kunstig sødestof, skader ifølge forskningen. Det er en fra PubMed. Jeg læser op. Det kunstige sødemiddel acesulfam-kalium påvirker tarmmikrobiomet og kropsvægtøgning hos CD1-mus. Det er fra år 2017 i juni. Vi fandt ud af, at ACK forbrug forstyrrede tarmmikrobiomet hos CD1-mus efter en 4 ugers behandling. Den observerede kropsvægtforøgelse skift i tarmbakteriernes samfundets sammensætning, berigelse af funktionelle bakterielle gener relateret til energimetabolisme og fækale metabolomiske ændringer var meget kønsspecifikke med forskellige effekter observeret for mænd og kvinder. Især øget ACK kropsvægtforøgelsen af hanmus, men ikke hunmus. Samlet set kan vores resultater give en ny forståelse af interaktionen mellem kunstige sødestoffer og tarmmikrobiomet, såvel som den potentielle rolle af denne interaktion i udvikling af fedme og den associerede kroniske inflammation. Så det er altså ind fra pubmed.ncbi.nlm.nih.gov. I får link nedenfor i kommentarfeltet. I kan selv gå ind og læse den, hvis det er. Så husk på, at der er acesulfam-K i medicin, drikkevarer, fødevarer, rejer i lage, tyggegummi, glidecreme, tandpasta, vitaminer. Det er i rigtig mange forskellige slags produkter. Og i sushi. Så du kan følge med ind på oplysning om acesulfam-K inde på Facebook. Der er en del information derinde, eller så kan du læse mig ind på ninasjælsuniversitet.dk, hvor jeg også deler lidt omkring det søde stof. Abonner på min kanal her for at se mine daglige videoer. Vi ses i næste video.